Hej, jeg vil introducere dig for hævningsteknikken. Hævning det er en forholdsvis ny terapiform, som er kommet for at hjælpe os med at hele angst og traumer, som er indkodet i vores hjerne. Jeg vil også sige til dig, at hvis du har meget slem panikangst, eller hvis du har nogle dybe traumer, at du får noget professionel hjælp. Der ligger en hel liste over terapeuter inde på den officielle hjemmeside, som hedder hævning.org. Men ja, hvis du har en lille ting, som du gerne vil af med nu, sådan noget, du bare gerne vil have slettet fra dit hoved og din hjerne, som har bekymret dig eller besværet dig i noget tid. Det kan fx være, hvis du har siddet fast i en elevator, og så siden den gang, så har du bare ikke ville ind i en elevator. Sådan noget som det der, kan du bruge det her til. Hævning, det kommer fra begrebet haven, som betyder havn. Og når vi laver hævning, så får vi en følelse af, at vi kommer i sikker havn. Og det sker altså næsten altid. Så men nu vil jeg bede dig om at tænke på noget, som har besværet dig, noget du gerne vil af med, noget du gerne vil have slettet. Og så det vi vil gøre, det er, vi vil bruge den her specielle hævning, berøring, som, hvor vi er selv i ansigtet og på kinderne og skuldrene ned til albuen og ind i håndfladerne. Og når vi gør det, så aktiverer vi nogle særlige hjernebølger, som der hedder deltabølger, og den særlige kemi, som hører med til det. Men først så skal du tænke på det, du gerne vil af med, for at aktivere den del af din hjerne, hvor det her traume er programmeret ind i. Så tænker du på det, så giver du det en score fra 0 til 10, hvor meget ubehag giver det lige nu at tænke på. Og så går vi simpelthen bare i gang. Det vi så vil gøre, det er, at jeg vil gøre nogle ting, som der kan distrahere dig fra det. Som simpelthen, så du kommer til at tænke på noget andet. Og det vi vil gøre, det er, at vi vil ære selv heroppe i panden. Og på kinderne. Man kan også gøre sådan her, hvis man vil det. Jeg kan bedst lige gøre det. Først i panden, og så på kinderne. Så forestiller du dig, at du er på et sted, hvor der er fyldt med smukke blomster. Alle dine yndlingsblomster. Og du må plukke lige så mange, du vil. Men du skal kun bruge 10. Så du skal kigge dig godt omkring. Tag de flotteste og de bedste. Og så tæller vi. 1. Kigger du dig omkring. Er der nogle andre slags? 2. En anden farve. 3. Så ser du, om der er nogle af dem, der dufter. Og så plukker du en af dem. 4. Se efter flere blomster. 5. Så plukker du et til. 6. 7. Og måske er der en lidt længere henne, som du går hen til nu. 8. Prøv at mærke, hvordan der dufter, og fuglene, der synger. Så plukker du en til 9. Og så skal du have den aller sidste. 10. Så har du en fin buket, som du kan stille i en vase. Så forestiller du dig lige noget helt andet. Så forestiller du dig, at altså du må gerne lukke øjnene, når du laver det her. Det er der rigtig mange, der gerne vil. Så forestiller du dig en kurv med 10 hundvalpe, der står på gulvet. Og du går hen til den kurv og sætter dig ned på huk. Og hvis du bedre kan lide kattekillinger, så må du godt tage kattekillinger. Nu siger jeg bare hundvalpe. Så sætter du dig ned på huk, og så tager du en op. Kigger godt på den,
og sætter ned på gulvet. Så tager du en til. Nusser den lidt. Sætter den ned på gulvet sammen med den anden. Så tager du nummer 3. Se om den er lidt anderledes end de andre. Måske nogle lidt andre farver eller en anden form for tegning. Sætter den ned på gulvet. Tager du nummer 4 op. Sætter på gulvet. Og nummer 5. Sætter på gulvet. Og nummer 6. Sidder måske lidt med den og nusser den lidt i skød. Sætter den fra dig. Og så tager du nummer 7. Sætter fra dig. Nummer 8. Kig godt på den. Nej, det er sød. Nu er der kun 2 tilbage nede i kurven. Så tager du nummer 9 op. Sætter fra dig på gulvet. Og så er der kun 1 tilbage nede i kurven. Og så tager du den op. Giver den et lille kys. Sætter den ned på gulvet. Så gør vi noget helt andet. Nu synger vi en lille sang. Og vi kan synge Mariehønnen. Så synger du. Mariehønnen evig glad, gik tur på et rabarberblad, og mødte Søren Snegdalå, og så med sneglehuset på. Så blev det regn og torden vær, og evig glad fik våde tær. Så derfor slog hun bankeslag på sneglehusets lille tag. Så prøv at genkalde dig det billede, som du startede med. For eksempel, at du sad fast i elevatoren eller noget andet. Se om du kan få det billede frem igen. Måske er det slettet allerede. Måske er det der stadig. Måske er ubehaget gået lidt ned, eller måske er det slet ikke noget ubehag. Men hvis der stadig er ubehag omkring det her event, så laver du bare øvelsen en gang til. Du behøver ikke at plukke blomster og nusse hundevalpe. Du kan tage noget helt andet, noget som du synes er federe for dig. Som sagt kan du se mere information på hevning.org, og du kan også finde mere information på min hjemmeside, som hedder reginebistrup.dk. God fornøjelse.